Så står vi her med Thomas Lilje. Thomas, 3-1 over Esbjerg. Det må være en dejlig følelse lige nu. Ja, det er helt ubeskriveligt. Det var, som vi kalder det, en 6-pointskamp, fordi at vinder de, så tager de 3 point for os og får 3 point. Og så at sige omvendt. Så det var en 6-pointskamp, vi vandt i dag. Så det var vigtigt. I første periode så ud, som om I ikke lige kom med det udtryk, som I gjorde i anden periode. Er du enig i det? Ja, jeg synes helt klart, at vi har overtaget i anden periode i forhold til første periode. Så det er godt at se, at vi fik kæmpet os tilbage i kampen. Og du holder os for alvor ind i kampen i første periode? Ja, jeg havde et par gode redninger, som hjalp holdet med at få sejren, og det er det vigtigste. Og de her tætte kampe, det er jo dem, som måske i starten af sæsonen, der måske ikke falder ud til vores fordel. Nu begynder de at falde ud til vores fordel. Det er jo også vigtigt, når vi ser længere frem mod sæsonen. Jo, lige præcis. Som alle kan se, så er det en rigtig tæt serie igen i år. Alle kampe, de er betydningsfulde. Så at man får de her små sejre, altså 1-2 mål sejre, det er dem, som betyder rigtig meget for holdet. Og nu her efter landsholdspausen, så har vi kampe fredag, søndag, tirsdag, og allerede søndag, så skal vi en tur til Herning og møde dem, der ligger nummer 1. Hvad bliver det for en kamp dernede, tror du? Jamen, nu har vi spillet 2 kampe mod Herning i år, og jeg synes faktisk, vi har gjort det rigtig godt. Nu tabte vi godt nok dernede sidst med et par minutter tilbage, så jeg tror vi godt, vi kan gå ned og drille dem der lidt. Jeg tror godt, vi kan gå ind og tage 3 point, hvis vi er klar på start, men Herning er stærkt hold, det har I bevist, så det bliver en spændende kamp. Og så er vi her i Skandel Hockey Arena, vundet de sidste 2 hjemmekampe, og på tirsdag så skal vi spille mod Aalborg Pirates. Kan du ikke sige til de fans, der ikke har været der de sidste par gange, hvad de skal komme ud og se på tirsdag? Jamen, jeg håber da selvfølgelig, at vi kan give 3 point. Det er det, vi altid prøver på. Selvfølgelig så er sporten en gang imellem, at den ikke altid hopper ind til veje. Men jeg håber da, at der kommer så mange som muligt, fordi det er som en ekstra mand i ryggen. Det betyder rigtig meget. Tak for at tage lykke med aftenen, sejr. Mange tak.